ikke rigtig sejle nogen steder. Ja, det giver ikke så meget mening. Men vi skal også lige sige, at der kommer noget reklame for os selv i den her video. Faktisk for vores eget live show, som kommer senere i år. Og der er link i beskrivelsen til billetter, hvis I gerne lige vil ind og tjekke det ud. Men nu til krydstogtet. Det er lidt mystisk det her. Meget? For det står jo faktisk på jorden. Meget skørt. Altså det er et krydstogt hotel, de har lavet her i Sydkorea. Kan man kalde det for et cruise-tel? Nej. Jeg ved det heller ikke. Og spørgsmålet er, om det overhovedet har været et skib, eller om det faktisk bare er noget, de har bygget, så det ligner et skib. Tror du, man kan komme op ved kaptajnen og stå og styre det? Jamen, jeg tror ikke rigtig, det er en kaptajn. Det er jo noget med, at sådan nogle kaptajner, de følger med. Ej, nu har jeg lige hurtigt noget, vi skal finde ud af. Prøv lige hurtigt, så kameraet lige følge mig om. Ja. Der er noget, der undrer mig. For vi er enige om, at skibet engang har sejlet ud på de store verdenshave. Men det er jo det, jeg ikke helt ved. Ja, man. Prøv lige at se! Så hænger det bare ud over en klippevæg. Nej! Det er en god Det er tosset. Ja, det er bygget her. Der er jo ikke nogen, der nogensinde kan få sådan et skib her op. Nej. Skal vi kigge ind i maskinrummet? Vi kan godt lige hurtigt tage en kigger. Prøv at se. Der er ingen mennesker. Nej, okay, det er jo bygget her. Ja, det er rigtigt. Hvor der larmer os her. Ja. Nå. Det er redningsbåden, der står der. Ja. Det er jo faktisk smart. Man har jo ikke behov for redningsbåd. De sparer jo en masse plads. Mamma, du lyver! Hvad? Du siger, der ikke er noget vand. Jamen, Det ligger der i vand, og de har køjkarper. Så kan man stå og smide mønter i den der nede. Bare for at de tjener penge. så den højgard, den fløj lige. Nå, nu skal vi ind. Sun Cruise. Wow. Ikke helt lige så kaotisk som et normalt krydstogt. Det er lækkert. Det er jo luksus. Hej. Get you a room number. Og nu håber jeg ikke, der er lige så meget kaos ved de her elevatorer, som der plejer at være på et krydstogt. Hej. Vil du lige spørge om noget? Ja. Hvad så, far? Skal du spise med, eller har du fået noget at spise? Nej, jeg har fået nok at spise. Okay. Nå. Ja, døren er helt lukket. Det må man sige. Var det ikke hende, der stod og sang den der? No washi washi, no yummy yummy. No washi washi, no yummy yummy. Hej, vi kører ned. Den kører op. Der er lidt kaos. Det er godt at se. Folk, de går stadig og drikker alt muligt. De får mig til at føle mig som en, der arbejder på skibet. For siden. Det var her. Hvad? Var det ikke 625? Nå, der er rigtig, den springer ind over. Mommy, jeg synes næsten, vil du gå ind og... Ej, skal jeg gå ind først? Det kan jeg jo. Ja, okay. Okay. Det fejler det bestemt intet. Mommy, hvor er det faldet bag kameraet? Hold da. Det har været lukket. Det er... Ej, prøv lige at komme over og se det her. Og hvis man så er rigtig fræk, så havde man lige haft en lille fiskestang med, og så stod man lige og fangede de køjkarper. De kan nemlig sælges herude. Der skal lige også være noget lyd for mig. Jeg håber, det er fint nok, dudes. Så kan man også nemt komme til stranden. Men hvad tror vi skal på? Pooletagen. Står det? Der er poolen. Damn! Der er jo ikke nogen. Okay, det er pæn luksus. Vi har det hele for os selv. Ej, hvor vildt. Det plejer man ikke at have på et krydstogt. Der plejer man Nej. fuldstændig overrendt. Og så prøv lige at se krydstogtet, der bare hænger deroppe. Men det ser jo helt mærkeligt ud. Der er så åbenbart også et tilhørende her. Så vi bor deroppe, er lige gået henover der, ned ad elevatoren, og så er poolen så hernede. Det er Du også er lidt ikke så meget mystisk. snakken, min ven. Lad mig lige lave en Hvad så med Websep? Sidder lige nu og har lige haft IRL-stream, og nu har jeg lige fået en sandwich. Ej, hvor er det bare lækkert. Og det er bare hygge. Okay, det er i stedet for vand, så har de bare sådan en luftpistol, som Yes. blæser sandet, ja. Det havde været smart, hvis man havde haft et stort badedyr. Man må også bare låne dem der. Det er da godt, ja. Ej, det er faktisk vildt det her. Det tænker man ikke lige om Sydkorea. Også fordi vi Nej. er nede på en ø eller et eller andet. Det er faktisk bare lige over på den anden side af Seoul, ude ved østkysten. Ej, hvor er det lækkert. Den der, den skal jeg ud på. Okay, vi havde heller ikke lige kigget derop. Altså,
Jeg forstår stadig ikke helt. Altså normalt så er man jo vant til, at det er hernede. Men nu hænger det så lige 100 meter over en. Okay, lidt koldt. Lidt koldt. Hygge. Det er ikke det hygge, det der. Ja, om der kom, sklude. Mamma gider åbenbart ikke op. Nej, okay, nu må jeg ikke gøre mere. Nu må jeg ikke gøre mere, fordi det er jo ikke sjovt. Ja, det er jo ikke sjovt. Og se, nu kommer mamma stille og roligt og kedeligt op. Det var ikke en stor udfordring. Åh, nej. Ej, så vand nej. Nej. Altså, hvad skete der der? Perluk vand. Nej, jo, perluk vand. Det er så svært at finde ud af navnet. Kan du ikke komme op, eller hvad? Hov. Vil du have fat i Nå, det er perluk, Godt, så skal vi over og hoppe igen. Jeg er i sikkerhed! Hvorfor skal det være så hårdt at komme op på sådan en her? Godt, det er der ikke andet for, end at sådan må lave endnu et nyt hop. Holy moly. Hold kæft, det er smart. Så kan man se, mamma, det er blævertesten. Hvad fanden? Det er ligesom en rigtig krydstogt. Man har fået sådan en lille kort her, og så kan man lige få lov at få noget gratis kaffe. Men det andet her, det skal man godt nok betale for. Nå. Hvis ikke man er hurtigere og løber med det. 2 cappuccino, please. Thank you. Have a good day. Bye. Det er altså heller ikke på mange krydstogt, man lige kan gå en tur ud i haven. Jo, det kan man jo netop. Og det er faktisk rigtigt. Da vi var på Oasis, kunne man. Det var også et kæmpe krydstogt. Hvis I ikke har set de videoer, så kan I lige se dem heroppe. Lidt større end det her. Og mens vi står her, så vil vi jo også lige lægge et godt ord ind for os selv. Det er jo sådan, at vi meget snart... Ja, det siger vi bare. Nå. Men der er stadig billetter til X tilbage. Der er både Aalborg Skøn. Sejler jo ikke nogen steder, kan man sige, så... Køb din billet. Ja, den der. Jo, vi skal ud her. Okay, dudes, jeg skal lige høre, synes I den her mic er bedre, eller nu kommer den anden mic? Synes I den her mic er bedre? Synes I den er bedre? Eller var den der før bedre? Hvad synes du, Vipset? Okay, det lyder som sammen. Det er også fint nok. Bye bye. Ja, vi følger så efter. Er det ikke det der med, når man siger hej hej, og så skal du den her vej? Hvad skørt. Hvad er det med noget, så det bare griner? Vi er sultne. Ej, hvor er det godt at blive skidt på hovedet. Vil du se det her? Ja. Holy moly, det... Tofu. Yes, that's spicy tofu. Hold da op. Wow. Ej, det er lidt spændende det her, fordi vi bestilte faktisk noget, hvor der godt nok var en engelsk oversættelse, men altså, jeg ved ikke lige, hvor godt det var oversat. Og igen, det er der kun serveret spisepinde og en ske. Jeg skal altså kniv og gaffel. Lad mig lige spørge om kniv og gaffel. Det er så meget nemmere at spise med kniv og gaffel. Ej, men den der kan ikke få op, mand. Okay. Det der møgstykke. I'm so bad at eating with this. Do you have a So fork and a you need knife? the fork. Okay, sure. And a knife. Two. Yes. Yeah, thank you. Thank you. Ej, jeg bliver aldrig koreaner. Oven på sådan en omgang aftensmad, så gik vi lige lidt rundt og kiggede på krydstogtet, men altså, Det var en vag omgang. der skete ikke rigtig noget. Så nu er vi bare hoppet tilbage på værelset og siger egentlig bare tak for i dag. Yeah. Der var pivstille. Man siger jo ellers normalt, at koreanere kan drikke lige så meget som danskere. Efter sigende, så skulle koreanere være fucking undskyld, jeg siger det, men crazy, når de går i byen. Holy. Hvorfor tænker du på byen?
krydstogt, det er jo sådan en pensionist-ting, vil nogen mene slap af ting. Nu er det så træt op. De trætte, de der. Zoom, der har ligget på land i 10. Paller kommer med så I trætte. hvert fald, tak for i dag. Husk at tjekke linket ud nede i beskrivelsen. Det vil gøre os glade. Og ellers ses vi bare i den næste video. Adios! Nå, fantastisk.